Hej, Kim fra Jysk Møbelfabrik. I vores showroom har vi mange muligheder i forhold til borde og stole til blandt andet skoler, institutioner, kantiner, forsamlingshus, sognegårde så fremdeles. Vi har blandt andet dette foldebord, som er nemt at håndtere. Nu ser I her først op, bum, tager man benene den ene vej, den anden vej, samlet. Skal vi den anden vej, så er det også bare 1, 2, en lille fod på, 3. Nem at håndtere. Vi har også denne løsning, igen et foldebord med 4 venlige kantinestole, der er rengøringsvenlige, til 2500 inklusive moms. Ønsker man nogle andre stole, har vi selvfølgelig også et bredt udvalg i vores showroom til en anden pris, som man kan kigge efter. Vi ser frem til at se jer. Hej.